en video, som det skulle være en speciel video. Men jeg kunne ikke finde på noget, så... Men den specielle video skulle nok komme ud i påskeferien. Ved jeg ikke. Men ja, det får vi at se på det tidspunkt. Ja. Vi går bare klar til en kamp. Oh shit. Yeah. Oh shit. Ow. Fuck's sake. Yeah. Jeg har spillet lidt, det har spillet bare sådan for at varme op. Men ellers har jeg ikke sådan. Altså, jeg har spillet nogle kampe med mine venner og det for sådan. Som spillet. Var det helt værd. Oh shit. Wow. I spørger dig, hvorfor jeg gjorde det der. Wow. Okay, jeg tror bare... Okay, jeg sagde slået lige nu. Wow! Nej, hvor er jeg dårlig til at spille lige nu. Lige før lavede jeg lige et aerial goal. Ikke for at blære mig. I ser nok, det er let at lave det, men... Ja, jeg har lige fået spillet, så... Ah, det er ikke let. Ja... Yeah. Jeg lader ham score målet. Jeg kunne sagtens score. Jeg kunne bare lade bicycle flip der. Åh, oh, lort. Stop af, min modspiller god. Hvad så? Ja, hvis jeg puster mig mikrofonen, så må jeg undskylde. Så tager min lidt væk. Jeg er lidt forkølet her i dag. Huh. Så.
kom så, læg den ind over. Mør. Åh, lord. Så går jeg tilbage igen. Alt for farligt. Oh shit. Undskyld. Så, desværre kan jeg ikke. Hvad laver du? Fuck, det er dyr, mand. Ah, jeg prøvede. Det er det hele der. Haha. Okay, overtime. Hvis jeg er god nok. Værsgo! Nej, det kan jeg så ikke. Hvis jeg har nogle tips, hvordan... Nej. Kom så. Nej! Kom nu! Lord, lige præcis på det tidspunkt, når jeg kører væk, så er det altid, den skal være indover. Ha! Ho! Oh! Jeg skal bare væk herfra. Shit. Oh shit. Der er ingen grund til at spille boost. Hey. Se, nu er der ingen grund til det. Ja. Yeah. Oh. Oh shit. Ja. <Yeah. laughs> Mr. Make it. Ooh. Aye. Det ser bare knæk i ryggen, mand. Nej, okay. Mm-hmm.
Åh, min hadebane. Nej, jeg er ikke sammen med Mr. Bacon. Okay, ham har jeg sammen med faktisk pænt god. Åh, lort, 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 tilbage, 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 tilbage. Haha. Åh, oh, lort. For helvede. Nå. Fanden er det, jeg laver? Fuck. Han er dårlig, mand. Det var åh, oh, vel. Så begynder jeg at celebrate for tidligt. Så, det er ikke med det lort. Undskyld. Mr. Bacon. Slap af, mand. Fuck. Og ja. Det er alt væk, Marker. Åh, shit. Fiks dig selv. Så. Ej. Det gør ikke noget, hvis den lige kommer. Wow, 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 wow. Der er ingen grund til at skubbe så meget, mand. Yeah! Party in the house! Der skal vi tjekke noget. Ja. Fuck, min mate troller for syg. Ah, shit. Yes. Tak for boost. Fuck, han er en sweaty lord, han er. Lord. Fuck. Hvorfor fuck skulle han, oh my god. Oh. For helvede. Væk med dig.
fikser vi også lige selv. Det var trouble for life. Fuck, hvor er det dårligt, hvad? Kom nu. Åh, oh, shit. Ha. Hvad så? Endnu, endnu, endnu. Red han. Fy fuck. Fuck, det var det dårligt lavet, man. Noob. Altså ikke til en medspiller, men til den anden. Bacon. Drops in the bucket. Yeah. Så laver vi lidt træning. Træning for fan. Ja. Yeah. Også. Jeg hader når det sker. Jeg er lige i gang med noget. Læg stille, læg stille. Oh shit. Hvad fanden gjorde jeg? Ja. Yeah. Jeg tror det er sidste kamp jeg spiller, og så tror jeg jeg lige smutter. Oh lord. Hvor kan det min mate laver her? Så springer han bare bagud. Jeg gider kraftedme, mens han bliver ved med at gøre det der lort. Han kan bare kraftedme hoppe over, eller gøre til siden. Ja, undskyld venner. Men tak for det så med. Og må folk like videoen og give kommentar. Så vi ses venner.